Jo, hvad selv som? I dag så skal vi lave en jeg tager til Rømø, som I måske kan huske fra min sidste video, hvor sagde jeg, tog til Rømø i dag. Så jeg filmer, når jeg sidder ude i bilen igen. Nej, så længe. Okay, så nu så er vi kommet ud i bilen, og vi kører på motorvejen lige nu. Og måske er der ikke særlig god lyd lige nu, men det er som sagt fedt, vi kører på motorvejen. Så ja. Så kører på lige. Så har vi lige været ud og bade, og ja, vi er på vej hen til vores hotel nu, så jeg filmer, når vi er der. Okay, så her, der har vi så poolen. Så jeg har udsigt lige ud til poolen. Hvad? Meget god udsigt. Om morgenen. Okay, i status lige nu, det er, at klokken den er, hvad er den fra? 20:09. Var det ikke det, du sagde? At jeg skulle til Tyskland, så er der filmer jeg selvfølgelig også. Så ja, stemme måske nu i Tyskland. Okay, så nu så sidder vi på færgen. Jeg ved ikke, hvor godt I kan høre mig, men ja, vi er på vej til Tyskland, som sagt. Vi sejler ikke endnu, selvom den burde gøre det. Men vi har lige fået noget lækkert kakao, kaffe og te. Så ja. Det er så vores udsigt. Ja, vores udsigt. Jo, okay. Jeg vil bare lige sige, at jeg er kommet hjem fra Rømø nu. Fordi jeg ikke filmede på vejen hjem fra Rømø. Det er simpelthen fordi, at jeg sov. Jeg sov næsten hele turen. Og jeg var smadret hele vejen. Ja. Vi ses. Husk at like og kommentere. Tak fordi I så med. Moin, moin.